Mit navn er Mads Gottlieb. Jeg har siden 2014 arbejdet med sociale medier, primært YouTube og Instagram, og på YouTube har jeg lavet over 800 videoer. Jeg har altid været en af dem, som ikke rigtig vidste, hvad jeg ville arbejde med i fremtiden. Det ændrede sig dog for 2 år siden. Træningen den begyndte at fylde mere og mere i mit liv, og jeg vidste, at jeg i fremtiden ville gøre det til en levevej. I starten af året der startede jeg på personlig træner- og kostvejlederuddannelsen, og det gjorde jeg, fordi jeg godt ville bakke min passion op med mere viden. Jeg launchede mit projekt i år den 17. marts, og vi er kommet stærkt fra start. Det har været en kæmpe fornøjelse at snakke med de første af jer. De første samtaler med jer fik mig til at tænke på, da jeg startede min træningsrejse. Jeg begik rigtig, rigtig mange fejl de første mange år, jeg startede med at træne. Jeg vidste ikke helt, hvordan man skulle træne, eller hvordan man skulle spise. Og de fejl havde jeg ikke begået, hvis jeg havde haft en rigtig coach bag mig. Jeg vil derfor gerne dele ud af de erfaringer, som jeg har lært igennem de sidste år, og hjælpe dig til en sundere livsstil og den krop, du altid har drømt om. Hvis du synes, at det lyder som noget for dig, så er der et link nede i beskrivelsen til hjemmesiden, hvor du kan skrive dig op til en uforpligtende snak, og så ringer jeg dig op i løbet af de kommende dage.